Nu skal vi simpelthen uddele prisen, altså årets danske spillefilm. Ikke? Og det her, ja, nu kan vi godt lige komme, det er den sidste, skal vi ikke lige mærke det. Det ruller, nogle af jer er bange, pulsen stiger, men det, jeg lover jer, det bliver godt. Jeg lover jer, det bliver godt. Og bagefter, så skal vi ud og danse. Ikke også? Godt. Vi ser de nominerede her, årets danske spillefilm. Der kommer en dag, Centropa Entertainments, producerer Sisse Gravm Jørgensen, Peter Ulbæk Jensen og Louise Vest. Instruktør Jesper W. Nielsen. Forældre, Nordisk Film Production. Producer Thomas Heinesen. Instruktør Christian Taftrup. I blodet, Profile Pictures. Producer Karoline Slytter Bingestam. Instruktør Rasmus Heisterberg. Kollektivet, Centropa Entertainments. Producer Sisse Gravm Jørgensen og Morten Kaufmann. Instruktør Thomas Winterberg. The Neon Demon. Space Rocket Nation. Producer Lene Børklum. Instruktør Nicolas Winding Refn. Nu tæller vi. Godt lige lave en lille rhythm, ikke? Er I spændte? Ja, ja. Jeg svarer for jer, for jeg kan godt sige, I magter ikke mere. Og årets Robert går til Der kommer en dag. Blæret. Hvor er det blæret? I rydder jo, formelig rydder bordet. Tillykke. Er det en af jer, der skal lige holde den i hvert fald? Kan I ikke gøre det? Jeg giver ind til Jesper. Tillykke. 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 Tusind tak. Det er en pris, jeg er virkelig, virkelig glad for, fordi det er virkelig et hjerteprojekt, et kærlighedsprojekt. Det er virkelig noget, der er ligget dybt i os alle sammen, derfor også alle op her, så mange er mødt op. Fordi jeg tror netop, fordi historien baserer sig på noget, der er sket i virkeligheden, har vi alle sammen følt et enormt ansvar ved at skulle lave den her film. Det handler om nogle mennesker, der er blevet svigtet. Og det var, tror jeg, vi alle sammen følte, at vi skulle ikke svigte dem en gang til. Jeg skal sige tak, først og fremmest til Peter Ulbæk, som gav mig chancen for at komme på det her projekt. Fantastiske projekt. Jeg skal sige tak til Sisse Grave, min producer, for fantastisk samarbejde, og for alle på Centropa, der har gjort det utroligt. For Søren Sveistrups utrolige manuskript i First Draft, det læste, af helvede til derude af. Det kunne næsten gå lige ud at laves, men vi arbejdede lidt mere på det end det. Og til hele holdet, for mig, fuldstændig drømmehold på alle positioner. Tak til Janus, Sabine, Signe, alle. Og først og fremmest tak til min kære makker, Erik Sabern, min fotograf på mange film, som lavede et fantastisk arbejde på den her projekt. Tak til alle skuespillerne og Sofie, Lars, I stjerner. Det er en gaveregn ned fra himlen hver dag, I er på sættet. Og et fantastisk cast, et hver skuespiller ude i hver funktion. Altså, det var en drøm at se scenerne blive til. Og så børnene. Sådan en film her vil jo aldrig kunne blive lavet i udlandet. Os, der har prøvet at arbejde i udlandet, vi ved, det kan kun laves i Skandinavien. For de regler, der findes alle andre steder, vil gøre det umuligt at lave den. Fordi de her drenge blev udsat for så mange ting, som man aldrig vil få tilladelse til. Og de blev bare stærkere og stærkere ned igennem. Og de gjorde det, og de lavede ting, som jeg forstår det stadigvæk ikke i dag, hvordan de havde kunnet. Det er så Harald og Albert her, lad os give dem en hånd.
Men som sagt, under hele filmen refererede vi alle sammen til to mennesker, som var den oprindelige inspiration for Søren, som havde oplevet alt det her, og som hjalp os undervejs under optagelserne, som fortalte om, hvordan virkeligheden var, og hvordan alting så ud. Og de er også med os i aften, Arne og Poul Erik. Lad os give dem en hånd. Der er ikke mange, der har lyttet til dem i det her liv, men endelig er der nogen, der gør det. Tusind tak. Det er svært at stå her over for så mange mennesker. Der kommer en dag, det er en møg ond film, men det har været Anders og min ungdom. Da Søren Sveistrup henvendte sig til os for nogle år siden, 4 år siden, og fortalte, at han ville prøve at lave et manuskript til en film om vores anbringelse på børnehjem, der tænkte vi først, det er da løgn, det er der ikke nogen, der kan interessere sig for. For vi har jo en kamp mod staten, som vi har kæmpet nu i snart 13 år, for at få en undskyldning for statens svigt for dengang. Men det korte og det lange, det blev til et manuskrift. Og for os at læse et manuskrift, det er jo ligesom at læse Bibelen, fordi man læser kun det halve. For det meste af det sidder jo nok inde i Søren Sveistrups hoved og ikke på skrift. Men så er det Jesper V., der skulle omsætte det. Og vi var inden filmoptagelsen havde startet, var vi ude og snakke med alle de drenge især, og nogle af skuespillerne, og kunne ikke rigtig forestille os, hvordan det kunne blive, ligesom vi var dengang. Men det lykkedes, Jesper V., at få de der børn til at ligne sådan nogle spøgelser, som vi var dengang. Og det lykkedes både Lars Rante og Lars Mikkelsen at banke dem hele tiden, og være nogle dumme svin, som vi heller ikke troede, de kunne være. Selvom vi selvfølgelig bag kulisserne kunne se, at det havde de så ikke lyst til. Men jeg vil egentlig ikke sige ret meget mere, men jeg snakker for Arne også. Han skal bare tige stille, når jeg snakker, sådan er det altid været. Men vi er så benovet over at få lov at være med i det her. Og der er ikke nogen, vi kender, der ikke synes, at det er en fantastisk film. Og det gælder hele holdet. Tusind tak, det vil jo være. Tusind tak. Ej, det klapper jeg. Tusind tak. Det er os, der er benovet.